God aften og velkommen. Jeg sidder lige og kigger på mit video fra i år. Jeg har ingen videoer fra i år. Over 1000 visninger. Jeg har et lille video, der hedder Mit Øje. Som er sådan en lille fejlklip. Den har næsten 900 visninger. Det er min topscore for i år. Jeg har lavet snart 250 videoer her siden 1. januar. Og min mest sete video, det er sådan en lille video på et par sekunder, hvor jeg er ved at slukke kameraet sådan her, og så får jeg dobbeltklikket. Så, men jeg har altså også mange, hvis jeg nu alle de der, jeg har 250 videoer på 14 dage snart. Altså hvis de skulle have bare 1000 visninger hver, jo, så det er jo 250.000. visninger på min YouTube-kanal, så det er altså ikke mange YouTubere i Danmark, som har over 250.000 visninger. Så vil min YouTube-kanal være en af de større i Danmark, hvis jeg havde 250.000 visninger. Hvis min YouTube-kanal havde lidt over 200.000 visninger om måneden, jamen så er det en af de store. En af de lidt større danske YouTube-kanaler. Og der er ikke mange danske YouTube-kanaler, der har mere end 2-3-10.000 visninger om dagen. Så man så skal leve af det her YouTube, på eller ikke leve af det, men skal det her YouTube være en større del af mit liv? Og økonomisk også give mig noget mere indtægt, jamen så skal jeg jo have mange flere penge end 2-3.000 om måneden. Så prøver på at komme op på 5.000 om måneden. Det er altså mange penge. Altså 5.000 om måneden YouTube-penge. Så kan man altså købe et nyt kamera hver måned, eller en man kan købe et elløbehjul eller sådan noget. Man kan begynde at købe nogle store ting. Det kan man altså også for 3.000 kroner. Så hvis min YouTube-penge begynder at komme over de der 4-5.000, jamen, så kan jeg jo begynde at købe lidt større ting, som flybillet og sådan noget. Altså, man kan få meget for 5.000. Man kan altså flyve langt væk for 5.000. Man kan jo nærmest flyve til USA og sådan noget. Jeg tror, man kan få en returbillet til New York for 5.000, hvis man leder efter noget billig afgang. Men jeg har jo ikke rejst i mange år. Jeg tør altså ikke at sætte mig op i fly til et helt andet kontinent. New York har ikke penge nok og sådan noget. Fordi jeg skal så også tilbage igen og sådan noget. Altså hvis jeg rejser til Italien og Spanien, der er jo landfast jord, så skal jeg jo op til Jylland, så skal jeg jo bare op til Hamburg på en eller anden måde. I Tyskland, så er jeg jo tæt på Danmark. Altså når jeg rejser til Sydeuropa, jamen så skal jeg jo bare op til Nord-Berlin eller Berlin eller Hamburg. Altså fra Berlin er der jo tog, DSB-tog til København, tror jeg. Der er flere daglige tog med DSB Berlin-København. Det er det samme tog, de kører så over Hamburg lige nu. Men der kommer jo også den der Femern-togforbindelse. Jamen så tror jeg, at så bliver der altså ikke langt til Berlin, jo. Hvis man kører op nord på Berlin, jo, og så til København, jo. Jeg har sådan et europakort her liggende her. Om vi lige skal sidde og rode med det lige nu, det ved jeg ikke det. Men hvor ligger Tyskland? Where is Deutschland? Det betyder, hvor er Tyskland henne? Berlin ligger jo sådan hernede, nummer kort 97. Nej, Tyskland ligger, så skal man bare op nordpå, Berlin der, 97 og 89, den der Femernbro, og det er så helt deroppe, ej, så er det ikke der, de vil bygge den, det tror jeg, det er. Det er mellem Rødby og Femern, det her Femernbæltet, det er der, de bygger.
altså forlængelse af den der motorvej E47 her til Lübeck, men den er så nærmere, for næsten før den er tættere på altså Hamburg, så Hamburg er lige der, jo. Altså Hamburg, så er det Kiel der, så er det den der motorvej E22. Til Lübeck heroppe måske. Og der står 26. Jeg kan ikke læse de der mikro. Hvad det er så felt nummer 5? Nej, det er det ikke. Det er den motorvej, jeg går ud her. Jamen, den går til Hamburg. Det er i 22. Regnfeldt der. Det må så gå videre der. Regnfeldt. Der er den også, den overlapper lidt her. Ja, til Lübeck, og så skal man nordpå her. Femeren til Lolland. Så det er sådan set Hamburg, jeg skal til. Altså, når jeg rejser i udlandet her. Hvis jeg får det dårligt, så skal jeg bare mod Hamburg i Norddeutschland. Altså, hvis jeg er i det sydlige Europa her. Jeg ved ikke, om der er sådan noget oversigt. Der er der her. Altså, Hamburg er her. Og hvis jeg er nede ved Østrig, landet, Tyskland, og nordlige Italien, sådan noget hernede omkring Spanien, Barcelona, sådan noget, så skal jeg altså bare op mod Hamburg på en eller anden måde med, med tog og bus og sådan noget. Hvis jeg ikke lige kan tåle eller blaffe eller et eller andet der. Man kan også tage sådan en Uber. Uber, ikke over landgrænsen, man kan tage en på. Altså, man kan tage en Uber fra Sydfrankrig til Paris eller sådan nogle ting. Og så en Uber fra Paris til Amsterdam. Tag den over et par gange der, så have et telt og rygsæk med. Det kan man godt. Må ikke, man kan køre hjem for under 10.000 kroner med sådan en Uber. Så er det nok billigere at tage tog. Men fra Hamburg. Fra Hamburg kan man nok tage sådan en Uber. Uber til Lübeck. Yes, nu kan jeg ikke huske, hvad den her video var, den skulle være om. Hvad var det om? Det var min mest sete video. Min mest sete video er en, der hedder Mit Øje. Men jeg skal vi sige skål på det. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige mere.